Yes. Vi vil gerne gennemgå beviset a er lig x2 minus x1 i roden af y2 divideret med y1. Og forskriften for en eksponentiel funktion, det er f af x er lig b gange a i x. Og her gælder, at b altid skal være større end 0, og a altid skal være større end 0. Og så har vi lavet et koordinatsystem her, hvor vi har indtegnet en eksponentiel funktion, og vi har så indtegnet to punkter, x1, y1 og x2, y2. Og så for lige igen at skrive, hvad forskriften for en eksponentiel funktion er, så er det f af x er lig b gange a i x. Og ud fra det her koordinatsystem, der gælder også, at y1 er lig b gange a i x1, og y2 er lig b gange a i x. Okay, herfra kan vi så tage og sætte de her to ligninger, samle dem til én ligning, og det gør vi ved, at vi dividerer dem hinanden sådan her, og sætter limet. Og herfra, der kan vi så se, der går b og b ud med hinanden, så der kommer til at stå, at y2 divideret med y1, det giver, og så kan vi gå hen og bruge vores potensregneregel, som vi havde hernede, der siger, at a i n over a i p'en, det giver a i n minus p. Og det går vi så op og bruger, da vi har samme grundtal, så det giver så, at a i x2 minus x1. Og så for at isolere a yderligere, så tager vi så x2 minus x1 rod af y2 divideret med y. Så nu har vi isoleret a. Yes, så vil vi gerne vise, hvad en grafisk betydning af a og b er. Og så har vi igen tegnet et koordinatsystem med en eksponentiel udvikling. Og igen har vi skrevet funktionen for en eksponentiel funktion, som er f af x er lig b gange a i x. Og her der er b, det er skæringen med y-aksen, som vi kan se her på grafen, som i det her tilfælde må være 1. Og så er a, det er vores fremskrivningsfaktor, som fortæller os, hvordan vores eksponentielle funktion den udvikler sig. Og hvis det er en eksponentiel udvikling, som det er i det her tilfælde, så skal a være større end 1. Og hvis det er en eksponentiel aftagende funktion, så skal a være mellem 0 og 1. I det her tilfælde, der er a halvanden, fordi hver gang vi går en enhed ud af x-aksen, så skal vi gange x med halvanden for at komme op og ramme funktionen. Okay, og så vil vi gerne vise fordoblingskonstanten, og det er den afstand på x-aksen, det tager før y-værdien bliver fordoblet. Og man kan finde den grafisk ved at afsætte to punkter, og 2 og 4, og 4 er dobbelt så stort som 2. Så kan man finde de to punkter, eller gå ud og ramme grafen, og så ned til x-aksen, og så kan man trække de to x-koordinater fra hinanden. Og i det her tilfælde, så vil det så være ca. 2,7 minus 1,5, og det vil give 1,2. Og ellers kan man regne det ud ved at bruge formlen t2 og lige med log til 2 divideret med log til a. Og før regnede vi ud, at log til a, det var halvanden. Ja, så har vi også et virkelighedseksempel med. Og i det her tilfælde, har vi vist antallet af indbyggere i Indien i milliarder. Og det er beskrevet ved funktionen f af x er lig 1,2 gange 1,0 i de x'te, hvor x det er antal år efter 2014. Og skæringen med y-aksen, altså vores b-værdi, er 1,2, som man også kan se på grafen. Og det vil altså sige, at der var 1,2 milliarder indbyggere i 2014. Og vores a-værdi, vores grundtal, fortæller igen om udviklingen af indbyggertallet. Og det er i det her tilfælde det er en voksende eksponentiel funktion. Det ved vi, fordi a det er større end 1. Og hver gang vi går en enhed af x-aksen, så skal man gange det med 1,01, for at man kommer op at ramme grafen.